vil gerne igen lykønske af deres ven for gennemførende rumfærd. Og samtidig også fortælle, at jeg netop nu har givet ham belønningsmedaljen i guld med krone, som er en ting, som kun bliver givet meget specielle lejligheder i meget særlige sammenhænge, og den er graveret med navn og rumfærden og datoren bagpå. Og det er til evig beholdelse. Mange tak. Jeg takker virkelig. Ja. Jeg synes, det har været meget, meget. Jeg har været glad for at være med til at hilse på dem og høre lidt om deres oplevelser. Det hele har været min fornøjelse. Jeg håber, de får meget bedre i fremtiden også. Og de får en fin karriere inden for rumforskning. Mange tak. Og så tror jeg, at vi trækker os lidt tilbage igen, og så skal vi mere.